Hvis jeg skulle beskrive Glamsbjerg med tre ord, så ville det være hyggeligt og hjemligt og anderledes. Glamsbjerg Efterskole skiller sig ud, fordi jeg synes, det er meget tættere forhold, man virker til at have her, fordi vi bor i de huse, vi gør i, som ligesom gør, at vi laver mange flere sådan ting sammen, alle sammen. Og det der med, at vi har fag, som er blandet mellem både 9. og 10. klasse, gør også, at man på den måde nemmere bliver blandet mellem årgangene, så det ikke bliver for meget opdelt. Så ja, det synes jeg gør, at vi har et bedre fællesskab, som gør, at det er anderledes fra så mange andre. Undervisningen på Glamsbjerg er rigtig fed, fordi jeg får både de udfordringer, som jeg har brug for, men jeg får også den hjælp, som jeg har brug for. Jeg tror, den fedeste oplevelse indtil videre var, sådan der er nogle weekender her på efterskolen, hvor de sådan laver arrangementer. Og vi har haft et arrangement, der hedder Superdøgn, hvor vi skulle være op 24 timer, og så hver halve time, der fik vi sådan en leg eller en udfordring, vi sådan skulle lave. Det kunne være, at vi fik sådan en skridttæller. Vi skulle ryste uafbrudt indtil altså en time eller sådan noget. Og vi fik et hæfte, hvor det galt om at udfylde det hurtigst muligt og sådan noget. Og det var rigtig fedt. Der fik vi også et tæt sammenhold til hinanden. Og sådan, fordi vi ligesom skulle være vågne 24 timer sammen og skulle gennemføre de her opgaver sammen og sådan noget. Og det var rigtig fedt.